Så jeg er på vej over til forretningen for at lave udtrækningen af vores vinder. Og nu er vi på vej ind for at se, at Rico er her. Og det er der meget pænt i tøjet, og han vinker. Og her har vi så, hvad de kan vinde, præmierne. Det ser jo lækkert ud. Og de nominerede. Sådan der. Så tror jeg, vi er klar til lodtrækning. Hvordan har vi lidt rundt? 3, 1, 2, 3. Første vinder. Ahat. Mark. Og den sidste heldige, Simon. Stort tillykke til dem. Kom og hent. Kom og hent dem ind i forretningen.